Så det skal være lidt tid. Gutter, det starter 2013. Okay. Lille knægt. Tager toget. Bussen. Moren er bekymret. Han skal til lægen. Op i Sverige. I Jönköping. Det er den første major for mig. Det er mange år siden nu. Det er 10 år siden. Det har taget mig 10 år at finde et hold, der er så fucking nice som jeg er. Hvor man kan stole på hver en. Hvor hver en har fucking niveauet til at gøre forskel i endgame. Hvor alle kan sige de ting, som de føler, åbent, uden at være bange for at blive dømt. Det er det her fucking hold kan. Det har taget mig fucking 10 år at skaffe. Jeg synes, det er fucking nice at slutspille den her major med jer. Jeg fucking kære på at ligge nummer 1. Om vi havde lagt nummer 9, jeg havde fucking troet på, at vi kunne vinde hele fucking lortet. Jeg ved, vi kan gøre det. Jeg har set det tusindvis af gange nu, fra alle mand på det her fucking hold, at vi kan gøre forskellen i de allervigtigste kampe, hver evig eneste en af os. Vi skal gå ind nu her, skal vi fucking tro på det? Jeg har ikke fucking siddet og spist rottemad på hoteller alt muligt i 10 år, for at ikke fucking at tro på den her kamp her. Vi går ind, og så fucking knipper vi, boys. Fucking god stemning. Hype hinanden. Vigtigt for massen, det positive kropsbrug, så hjælp nu hinanden med at vise de der ting. Husk på de målsætninger, som vi fucking har. Lad os gå ind og fucking gribe den her chance, og fucking tvære dem ud. Det skider jeg på. Det er et fucking nice map, det her. De husker sidste gang, vi spillede mod dem, det var fucking Royal Arena. Tænk på fucking vejen op til den fucking scene, mand. Hvor vi fucking løfter vores største trofæ sammen nogensinde. Og nu kan det fucking kickstart den her fucking turnering sammen, gutter, okay? Så vi gør det her. Og jeg glæder mig fucking meget til at gøre det sammen med jer, okay? Kom nu, Madsen. Er vi klar? Ja! Er vi fucking klar? Ja! Hvad glæder vi for? Sejr! Hvor er du, gutter? Mathilde, kom nu! Kom nu!